Godmorgen, kære venner. Klokken er 9, og det er 31 grader, og vi skal på bådtur. Vi har taget bilen fra Tillevit til Alykes, og det tager 22-30 minutter at køre hertil. Det er en behagelig rute. På bådturen her, der skal vi altså ud til 3 forskellige steder, hvor jeg kan komme ud og svømme og bruge actionkameraet. Vi skal forbi det her berømte Navajo Shipwreck, og vi skal se lidt forskellige grotter, huler. Vi skal forbi alt muligt og se en masse lækkert. Så er der en lille brand her, en lille naturbrand her på øen, så vi skal heldigvis være det tryggeste sted, man kan være, når der er naturbrand, og det er på vandet. Jeg håber, I vil nyde den her video. Og vi skulle så ikke ud og sejle alligevel, fordi at ikke nok med, at der er brand her på øen, så er der åbenbart også for høje bølger til, at vi kan komme ud og sejle. Så nu er det blevet aflyst. Så vi er pt. På en ø, hvor det brænder på øen, og bølgerne er for høje til at komme ud i vandet. Så i dag der må vi jo lægge planerne lidt om. Vi tager op i noget, der hedder Little Farm. Det er altså et sted, hvor der er en masse dejlige, søde dyr, som vi skal besøge. Så vi gør alt, hvad vi kan for at komme ud og sejle ind de andre dage, men jeg kan simpelthen ikke styre bølgerne, hvor end jeg gerne vil. Vi må lige have fat i Poseidon der. Er det ikke ham, der er vandguden? Jeg ved det ikke. Nej, vi har fat i Poseidon. Vi prøver at få styr på det, venner. Lad os tage en tur til Little Farm og nusse nogle dyr. Se hvem der kommer der. Det ved jeg sgu ikke. So the smallest ones we have are probably all asleep down there, and they're about 9-10 months old. And then the bigger guys, they're about a year and just over a year and a half, I would imagine. This is the boss. This is the big boss. Jeg savner den lyd. Det er mega hyggeligt herhen, og så er vi blevet advaret omkring gåsen, at den er ret aggressiv, når man går rundt med mad. I kan se den her i baggrunden, og den spottede altså rigtig meget med det samme, så det er sådan at komme gående sådan her med tingene. Den kom bare sådan her. Har du været til mig? Den her søde gås, Hillary, var vi så heldige at få lov til at møde, men den var desværre sovet ind 2 dage efter vi har været her. Og det har bragt Little Farm i stor sorg, da det er en af deres største personligheder på den her farm. Det er lidt kaotisk herhenne, men alligevel bare mega fedt, fordi det kan godt være, det er kaotisk. Men det er bare for sådan en, der er bare dyr overalt. Og så var der var lige en dame, der arbejder her, der var så sød, at hun fortalte os lige lidt om skildpadderne og marsvinene. Og så går jeg rundt med de her grene, og det er jo altså mad til nogle af dyrene. Vi har i alt givet 18 euro for indgang til os begge og for mad, så vi begge to kan fodre. Lille fun fact, så kaniner, de har deres øjne sidder sådan på siden af hovedet, så det gør faktisk, at de kan se næsten hele vejen rundt om dem selv. Og hvis I har set vores første video, altså rejsevideoen til Zakynthos, så er det hele et stort kaos og går totalt galt. Så har vi en god dag, hvor det hele lykkes, så nu er det ligesom, at nu kan vi ikke komme ud og sejle i dag, og
fordi bølgerne er for høje, nu så er der ild på øen. Altså, det er ligesom, det ikke må gå godt mere end en dag ad gangen. Ja, men det er sgu varmt. Når man søger på Zakynthos, så er Little Farm ikke noget af det, der kommer op som en af de første ting. Faktisk så var det vi skulle ind i en Facebook-gruppe for at få anbefalet. Men jeg kan stadigvæk anbefale at tage herhen. Det er en mega god oplevelse både for voksne og børn, for der er masser af dyr, det er mega hyggeligt, og dem, der arbejder her, de elsker jo deres dyr, det er deres baby, og de går vildt højt op i det her arbejde. Hvis I tager hen, og I har børn med, så vær lige sød og have godt fat i jeres børn, så de ikke løfter på dyrene, sparker til dyrene, jagter dyrene. Ikke fordi der var slemt, men der har været nogle stykker. Og vi skal huske på, at dyr de har altså lige så meget ret til at være her, som os mennesker har. Så kæmpe anbefaling herfra at tage hen, men husk, vær sød ved dyrene. Vi er færdige ved Little Farm, og det næste vi skal, det er, at vi skal til et Turtle Rescue Center, for det er sådan, at øen her er jo kendt for deres caretta-caretta-skildpadder, og 80% af alle skildpadder her i Middelhavet bliver faktisk ynglet på den her ø. Men fordi der er begyndt at komme så mange turister til, og der er på strandene, så er det svært for skildpadderne at finde et sted at lave deres reder og udklække deres æg. Så derfor har man simpelthen oprettet et rescue center, hvor man hjælper skildpadderne til at få udklækket deres æg og få skildpadderne ud i vandet og det hele. Nå venner, vi kørte jo fra Little Farm af for noget tid siden og har så 46 minutters kørsel hen til Turtle Rescue Center. Og vi har bare siddet i kø de sidste 20 minutter, og det flytter sig ikke meget. Vi kunne være ankommet om 10 minutter, og det er så blevet til 20-25 minutter oveni. Efter over en time i bil og kaotisk trafik, er vi nu altså kommet til det her Turtle Center, hvor det er sådan, at de hjælper skildpaddernes bestand med at bestå. Det er gratis at komme ind, så hvis en dag du kommer forbi Zakynthos, så er det altså en gratis attraktion, man kan besøge. Hvis I på et tidspunkt er på en strand, hvor der er de her små skildpadder på vej ud i vandet, de små unger, der de har klækket ud, så må I ikke hjælpe dem, I må ikke bære dem ud. Det er nemlig sådan, at den lange vej, de har ned til stranden, er med til at udvide deres lunger, så de kan trække vejret. Så nogle gange, når turister fejlagtigt har taget en af de her skildpadder og tænkt, ej det er synd, du har så langt og har båret ned i vandet. I det den kommer ud i vandet, så drukner den, fordi at dens lunger ikke er blevet udviklet nok. Så turen ned til vandet er altså der, hvor deres lunger bliver udvidet og udviklet. Så lad den kravle hele vejen selv. Jeg kan godt forstå, at der er gratis entré for det her. Det har taget 6-7 minutter, så har vi været det hele igennem, når vi har set 1-2 skildpadder. Så det, de laver her, er selvfølgelig stadigvæk en god gerning. At vi har kørt en time for det, det ved jeg ikke lige, hvordan jeg har det med. Nu skal vi prøve at finde en eller anden mening med galskaben. Vi valgte at sætte kursen hjem til vores hotel i Tillevi for at prøve at få lavet en plan for resten af dagen. Det var både udfordrende og skræmmende, at der var ild i øen, og at ilden spredte sig så hurtigt. Og på det her tidspunkt havde vi ingen anelse om, hvor mange ting det ville komme til at påvirke på vores ferie. Efter en lidt kaotisk dag, og der er stadigvæk skovbrand her på øen, og vi kunne ikke komme ud og sejle, så var vi hjemme og bade lidt og tog en lur. Og nu er vi så taget ind til Smukke Sanse, hvor vi vil gå rundt herinde i aften og få lidt at spise også. Og bagved os der er der en kirke, og den tænker jeg, at vi lige tager et smut ind i, hvis vi vil filme derinde. Nu står vi altså ved en kirke, og det kommer til at lyde lidt som et nys, når jeg siger navnet. Agios Dionysios. Den blev bygget i 1948, så det er faktisk ikke så gammel en kirke, men den har en rigtig interessant historie. Det er nemlig sådan, at Sankt Dionysios er en mand, der blev født i 1500-tallet i en meget adelig og rig familie. Og dengang han dør, der begraver man ham, og senere graver man ham op. Jeg ved ikke hvorfor. Og der er hans lig ikke forrådnet endnu, så derfor så tænker man altså, at han er en gud eller en helgen. Og man tager ham ind i den her kirke, hvor vi skal ind lige om lidt, og vi håber, vi kan filme. Nogle gange så er hans kiste åben herinde, andre gange gør den ikke. Men nogle gange, når den står åben, så er der altså folk, der er henne og kysser hans fødder, fordi at så mener man, det er helbredende kraft, eller man kan bede og ønske og alt det her.
hvert eneste år, den 24. august og 17. december, så går man altså igennem gaden med ham her. Og ja, du hører rigtigt, man går igennem gaden med et lig. Når man går igennem gaden med ham, så har han røde tøfler på, og de udskiftes sådan regelmæssigt. Og når man udskifter de her tøfler til et par nye, så bliver tøflerne givet til enten nogle gamle mennesker eller nogle syge mennesker, da man mener, at den har helbredende kraft. Sidste gang jeg var her, der måtte vi ikke filme inde i kirken, så nu må vi se, om vi kan filme inde i kirken, eller om vi ikke kan, men lad os håbe på det. En lille advarsel. I det næste klip, der ser vi optagelser af Sankt Dionysius, som altså ligger død i sin kiste. Det kan virke følsomt for nogle seere, så se det med omtanke eller hop klippet over. Nu har vi altså været inde i den her kirke, og det er strictly forbidden, altså totalt absolut forbudt at tage billeder eller filme derinde. Men vi snakkede med en ældre mand og spurgte rigtig pænt, og han gav os lov til at tage billeder og filme derinde. Der er bare rigtig mange, der kigger lidt skævt på en, når man går rundt og gør det, og derfor så blev det ikke til så mange klip. Men som I kan se i noget af det klip her, jeg har taget, så var vi så heldige, at kisten til Sankt Dionysius. Som I kan se, så var vi så heldige, at den her kiste faktisk blev åbnet i dag. Det havde vi slet ikke regnet med, at det var sket. Og på klippet der er folk, de går hen og kysser hans fødder. For nogen, der interesserer sig for det her, var det faktisk bare en virkelig stor oplevelse. Men der blev ikke så mange klip, netop fordi folk de kiggede mærkeligt på en, fordi det er så forbudt at filme derinde. Vi er bare mega taknemmelige for, at vi faktisk fik lov til bare at få nogle klip derinde fra. Vi har lige været inde i en souvenirbutik, hvor vi har købt en magnet og en kop og nogle mærkelige. De har sådan nogle brændte mandler hernede med smag af jordbær eller honning, alle mulige sesamfrø og sådan noget. Altså på de brændte mandler, det er faktisk ret lækkert. Og så vi kan se, så er det lidt mærkeligt, fordi når vi går rundt her, så går vi altså igennem restauranter og caféer, når vi går ned ad gaden. Det er lidt mærkeligt. Og i dag skal vi bare lige have noget nemt mad. Nemt og billigt mad. Så vi går ind på noget, der kunne minde lidt om McDonald's. Og her kan I altså se lidt af priserne, som vi har herinde. Og så står der godt nok heroppe for Classic og Extreme. Jeg ved sgu ikke helt, hvad forskellen er på Classic og Extreme, må jeg nok sige. Men jeg tror bare, jeg tager en Classic. Jeg tror, jeg skal have en cheddar bacon. Hvad skulle du have? Nu har vi bestilt mad, og så venter vi altså bare på den der bibber. Som I kan se på kvitteringen her, så kan I se, hvad vi har givet. Vi har givet 21 euro og 30 cent. Vi har bestilt nogle burger og nogle pomfritter og noget sodavand. Jeg har fået sådan en lille cheddar bacon. Og den smager på foderen. Lidt saltet måske. Jeg smager lige en af dine pomfritter, jeg ved godt, det er min. Lidt mærkelig startsmag, men det er fint. Mayo i andre lande er en vigtig ting at smage. Jeg har aldrig nogensinde kunne lide mayo i Grækenland. Jo, den der er på hotellet smager godt. Pomfritterne, 3 ud af 5, burgeren, 4 ud af 5, mayoen. Det er endnu en af dem der smager som at trække vejret. Og så er der plastiksugerør hernede. Så sidder man her og nyder sin mad, imens der er brand lige i baghaven, men what can we do? Ja, 5 ud af 5 fandt, så det er hvad der. Så er vi færdige med at spise, og lige i starten synes jeg egentlig, det var ret lækkert, men efterfølgende godt smage, at det var ligesom om, der var sådan rigtig meget fedt og smør i. Men nu har jeg bare sygt meget kvalm. Og jeg har ondt i maven. Vi går lidt rundt, men vi skal også på et tidspunkt tilbage på hotellet, fordi der er altså sådan, vil være rimelig meget skovbrand, så vi skal altså til at lige have fundet ud af, om der er en, jeg lyder lidt vildt, om der er en evakueringsplan, fordi nu er der simpelthen bare flammer på den her side af bjerget. Og jeg må jo nok hellere huske at sige, at der var altså ikke noget som helst i den her video, der er sponsoreret. Det hele er selv betalt. Det skal vi jo sige. Betalt reklame. Nej, selv betalt. Hvad hedder det? Så er det jo sådan, at den bådtur, vi skulle være på i dag, den blev aflyst på grund af for høje bølger. Så i morgen, der skal vi altså mødes med Aarhus Charter, som skal hjælpe os med at lave en ny tur. Fordi uanset hvordan jeg prøver at lave en ny tur igennem andre selskaber, så er der et eller andet, der er en forhindring for, at det kan lade sig gøre. Så i morgen håber jeg, at vi får det fikset, så vi om 3-4 dage kan tage på den tur og se det smukke Navajo. Prøv lige at sige det stod der. Prøv lige at sige det stod der. Ja, jeg går også og filmer det. Det er så hyggeligt. Om vi er jo også i bil, så bliver det interessant at komme ud af de her gader, men jeg tror, vi tager de nemme veje hjem. Nu er dagen ved at gå på held, og vi er ved at være trætte, så vi skal hjem i seng. I morgen der venter der selvfølgelig også en dag med masser af spændende vlogs. Og så skal vi selvfølgelig også i morgen have styr på, hvad der lige skal ske i forhold til den her skovbrand, fordi det er ved at sådan eskalere rimelig meget. Men vi vil køre hjemad, og så ses vi i næste video. Husk at like og subscribe.